Danmarks 5 regioner har ansvaret for indsatsen over for jordforurening. Forureningen stammer fra virksomheder og industri, hvor der tidligere har været anvendt olie eller andre kemikalier. Den måde, stofferne har været håndteret på, er årsagen til, at jorden og grundvandet kan være forurenet. Regionerne skal finde, undersøge og oprense de forurenede grunde. Formålet er at sikre rent drikkevand og vores sundhed. Det er en vigtig samfundsopgave, som regionerne løser. Hvis vi har afgjort, at din grund kan være forurenet, skal vi lave en undersøgelse. Den betaler regionen for. Vi starter altid med at komme ud og kigge på grunden. Det er en god idé, hvis du selv har mulighed for at være hjemme, når vi kommer for at forberede undersøgelsen. Så kan du bidrage med de oplysninger, du har om din ejendom, og du får med det samme svar på dine spørgsmål om, hvorvidt vi tager prøver og omfanget af undersøgelsen. Undersøgelsesteamet sørger for at udtage prøver forskellige steder. Indenfor kan der være behov for at undersøge, om der skulle være spor efter giftige dampe fra undergrunden. Udenfor tager vi dels jordprøver og dels vandprøver for at se, om der har været nedsivninger fra tidligere brug af grunden. Prøverne analyserer vi på laboratoriet. Hvis vi finder forurening, giver vi dig besked, om der skal ske mere, og hvilke restriktioner forureningen pålægger din grund. For eksempel, at du ikke bare må flytte jorden uden tilladelse. Hvis der ikke er spor efter forurening, gør vi ikke mere. Og når vi er færdige, rydder vi op efter os. Du har altid mulighed for at stille spørgsmål til regionen og få gode råd og vejledning. Når undersøgelsen er færdig, får du et brev fra regionen med resultatet af undersøgelsen. Brevet fortæller også, om der skal ske mere på din grund.